Jeg hedder Mia. Jeg er 22 år gammel. Jeg er født og opvokset i Silkeborg. Jeg arbejder i Vermoda i Silkeborg. Jeg er elev, der har været der i 1,5 år nu. Til hverdag så består mit arbejde i, at jeg er pieces-ansvarlig i min butik. Jeg skal sørge for, at der er fyldt op af pieces og rykke rundt på pieces og sørge for, at de varer, vi har hjemme, de er tilsvarende til den trend, som er oppe i tiden i øjeblikket, og at farverne er sat lækkert sammen, og at det hele det spiller, når det er, at kunderne kommer ind og skal se det. Der er noget, der hedder Bestseller Academy. Det er jo der, hvor vi kommer afsted, når det er, vi skal under vores uddannelse. Så er der 8 ugers skoleophold, og der kommer vi til et sted, der hedder Pindstrup Centeret i øjeblikket. Der er vi så fra mandag til fredag, hvor vi sover og arbejder og spiser der sammen og har det skideskægt og har fokus på selvfølgelig det faglige. Og Bestseller har sammensat de mest relevante teorier, som vi skal bruge i vores hverdag, og jeg kan bruge de ting, som jeg har lært på skolen, og tage det med hjem i butikken, og så arbejde med det derhjemme. Når man nu er færdig som elev, og man skal videre, så er der rigtig mange muligheder for, at man kan komme på et kontor, hvis det er det, man har lyst til, eller man kan blive sendt videre i nogle butikker rundt omkring i landet. Hvis jeg skulle give et godt råd til, hvad man skulle, når det er, man så vælger at søge ind her i Bestseller, så er det, hvis du vil og tage initiativ, så skal man nok komme langt.